Da vi hos Filair besluttede os for at skifte lager til Storpit, der var vi lidt bange for, om det ville blive en meget bøvlet og tidskrævende affære. Men her overraskede Storpit os virkelig. De gjorde hele overgangen så hurtig og så nem, og de eksekverede på det, de sagde. Og når man har relativt høje standarder for ens partnere, jamen, så var det bare så fedt at kunne overgive den her del af ens virksomhed til en virksomhed som Storpit, hvor det bare bliver gjort ordentligt. Generelt så var det bare fantastisk, hvor nemt overgangen var. Derudover var det at koble vores webshop op til Storpits systemer ekstremt nemt. Førhen, der skulle vi gå igennem en masse manuelt arbejde, men det kunne vi så slippe for nu. Det særlige ved Storpit er, at de er ekstremt imødekommende, de har fuld forståelse for alle typer virksomheder, og de eksekverer på det, de siger, de vil eksekvere på. De pakker vores produkter med stor omhu og sørger for, at alle ordre, der er blevet lagt inden kl. 12, bliver sendt hver dag. En lille ekstra note, det er, at vi løb ind i en masse fragtproblemer på et tidspunkt i den her proces. Men det var ikke Storpits skyld, det var med en leverandør. Og hvis vi ikke havde haft Storpit, jamen altså, så ved jeg ikke engang, hvordan vi skulle have kommet ud af den her krise, fordi de var der bare for os, de hjalp os, og de havde fuld forståelse for, at vi var nødt til at ændre lidt på tingene for at kunne få det her til at lykkes.